Hej folkens, og velkommen til endnu en episode af Postboxen. Jeg prøver lidt noget andet her. Jeg sidder ned for en gang skyld. Normalt, når jeg optager, så plejer jeg at stå op bag kameraet. Problemet det er, at du får et frygteligt hold i nakken, når du står og skal kigge ned på skærmen og sådan noget der. Stå og sådan, jeg skal lige kigge over det. Man får mega ondt i nakken af det i længden, og det går også ondt i ryggen og sådan noget. Det er ikke særlig godt, tror jeg, at stå på den måde, for du står ret sammenklemmet for at kunne sådan træde hånden ned under kameraet og sådan noget. Så nu har jeg gjort noget andet. Jeg sidder nede på en stol. Jeg kan faktisk se displayet lige foran mig. Den sidder lige fjæset på mig. Så jeg har helt vildt nemt ved lige at kunne se displayet på skærmen, så jeg nemt kan se, hvordan det hele ser ud. Og jeg kan nemt tage hånden ind, uden at skulle sidde og bukke mig. Så det lyder til at håbe, at jeg bliver meget bedre. Lad os begynde ud. Vi har en her. Woo! FDF. Er det ikke spider? Shh, hvis det er forkert. Lad os se. Hvad vi har? Jeg kan godt lige være en kamera egentlig. Prøv at bemærke. Hvis der ikke er noget på bordet, så har det svært ved at finde ud af, hvad den skal fokusere på. Hvad fanden skal fokusere på? Der er eneste, den rigtig kan fokusere på. Det er den streg, der er her. Men lige snart der ligger noget, ingen problemer. Det er så ikke kameraets skyld. Lol, hvad fanden? Er det sådan noget med de der dimse, man sætter på ens blyant eller sådan noget, ikke? Nej. Okay, what's the point? Og så er der sådan en her, du kan sætte ned under. På den her. Kan man pille den fra hinanden? De kan pille fra hinanden. Jeg har en helt... Det kendte folk mig altid for i folkeskolen. At jeg var ham, der altid... Altså, det kan lære mig nemlig i hvert fald for, og jeg var ham, der ikke kunne sidde stille og altid sad og ro og så pille alle tingene fra hinanden. Jeg har altid skilt alt, hvad jeg havde ad, og det gør jeg stadigvæk den dag i dag, men jeg piller stadig alle mine ting ad. Så det er sådan noget, det synes bare, det er sjovt at gøre det. Hvad står på den her? Der er en post-it note her. Kan vi se, hvad folk har skrevet før på den? Næh. Det tror jeg ikke, jo. Lad os læse. Prøver jeg at åbne den? Nej, det gør jeg ikke. Hej Robin, to spørgsmål. Jeg har fået en lille ridset i min skærm på min iPad mini. Hvad synes du, jeg skal gøre? Jeg vil sige, ved mindre den er ret stor, så må du bare acceptere, at du har fået en ridse i skærmen. Du kan ikke rigtig gøre så meget ved det, andet end at skifte skærmen. Og vil du have en... En hvad? En Eisendammer? Hvad fanden er en Eisendammer for noget? Vil du have en kendammer? Jeg har ingen idé, hvad en kendammer eller en Eisendammer er. Sorry, hvad synes jeg om det? Jeg har ingen idé, jeg ved ikke, hvad det er. Når det er viskelædre. Et som ridser til dig. Oh my god, det er fucking viskelædre. Nice, viskelæder det her. Den er godt nok lidt dårlig den der. Det kan være, det ikke er det der viskelæder. Det kan være, det her nede. Altså, sjovt ser de ud, men de fungerer sgu ikke så godt som viskelæder. Men, ja, tak. Der står, svar venligst med brev eller på min YouTube, der hedder Biman på YouTube 6. Sia. Okay, ej. Så, skal vi gå videre? Jeg har et par stykker her. Skal jeg åbne? Jeg har faktisk fået en del. Hvad fanden laver autofokusen lige nu? Sådan noget med, jeg kan ikke finde ud af, hvad den her overflade her. Jeg tror, min overflade her, der er på mit bord, den er lidt reflektiv. Så kan det være, at lyset forvirrer den. Hvis vi lægger sådan en der i midten, så tror jeg, vi undgår de problemer. Jeg kan også trykke på skærmen. Jeg har jo manuel fokus, men det går bare sådan her. Lad os se. Nej. Okay, jeg kan allerede se det der, men den har en sej farve, i det mindste. Ja, er vi heldige, at den vender rigtigt? Hvor perfekt. Det kunne ikke blive bedre. What the fuck sker der for de der kort der, mand? Sådan fancy ass shit, mand. Hvad? Det er en syrling. Det smager fucking godt. Men, når den har ligget på den måde der,
Og jeg har ingen anelse om, hvor mange uger der har ligget der. Den ryger de fra. Den skal jeg sgu ikke nyde noget med, det der slik, der ligger i her. Åh, det her de smager altså også rigtig godt. Det er så synd at skulle smide sådan noget ud. Hvad fanden er det? Det har jeg ingen idé om, hvad er. Men lad os se. Jeg hader noget sådan noget, det sker. Nej! Det skete slet ikke noget. Kære Robin, jeg har lavet en tegning til dig i den ekstra konvolut. Skal dig og som Rita skrive en autograf? Okay, det passer perfekt, du lige siger det nu. Jeg har nemlig lavet sådan en lille sted, jeg lige kan lægge kuverten og skal derover. Skriv en autograf på et papir, send det til, og du skal sige, hvilket navne der er på kortene. Okay, det er så sjovt at høre, at du har dit kort. Og jeg sender har taget en langærmet på, så jeg håber, du bliver glad for den. Jeg har taget... Jeg kan ikke læse, hvad der står der. Fuck. Robin som zombie, oh my god, jeg ser fucking scary ud der, mand. Jeg tror bare, jeg stopper optagelsen. Jeg er ved at skide buksen lige nu. Robin kan ikke finde ud af at tegne næser. Jeg tror, du stod nosser i starten. Så det får du ikke på. Jeg håber heller ikke, du skulle tegne nosser, fordi så fik jeg sådan en par nosser hængende her. Det kunne ikke være så pænt. Skal vi se? Skal vi læse det her shit her? De er alle sammen lidt fancy, dem her. Gud om kameraet kommer til at kunne lide dem. Åh, det er kun tre for en gang skyld. Det var da nyt. Så har jeg nogle flere til min samling. Ja, jeg har faktisk en samling nu efterhånden. Og den er 5,2 cm høj eller sådan noget nu, bunken. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare begynder at gemme den for sjovt. Vi har en Enzo Maresca. En Diego Benaglio. What? En Lionel Messi. Hvad fanden skal vi deres fjes, mand? Prøv at se det der. Høp. Eduardo, okay. Og han ser lidt mere normal ud. Han ser lidt bekymret ud. Det vil jeg så også være. Han er ikke goalkeeper. What the fuck? Jeg troede lige, fordi han ligner sådan en, der snakker. Åh, nej, jeg får, der kommer et mål. Han er sådan en, like, hop. Han er faktisk okay i ansigtet. Det var utroligt. De her kort, det kan være, det er derfor, de har fået så mange meget glimmer på. Fordi de her, de faktisk ser ikke retarderet ud. Lad os gå videre. Hvor mange har jeg taget? Okay, jeg har taget 6 for i dag her. Ja, det lyder klamt. Så, lad os se, hvad har vi her. Var det det? Ja, det var det. Der står 1 på, så det skal nok der, vi starter. Og lad os lige se her, om jeg lige kan sidde lidt bedre. Uden at fuck det hele op. Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg ser mange af dine videoer. Robin, hvis du går på 2 på min anden tegning. Ja. Okay, ja. Åh, det er mig som Rita. Det er mig. Det siger, åh, hej. Og så har vi som Rita. Hun har briller på. Hun har de store briller. Det har hun også. Hvor er mine briller? Åh. Hvad? Der står i hvert fald Let's Play Castle Crashers episode 7 final. Det var vores sidste episode af Castle Crashers, vi optog mig som Rita. Det var jeg er sikker på, at den er tom. Ja. Skal vi gå videre? Jeg synes, jeg er blevet lidt mere turbo til det her efterhånden, fordi før i tiden brugte jeg jo 50 år på tingene, men det får jeg så også altid at vide, at det kan folk ikke så godt lide, når jeg sidder og bruger 25 år på at åbne noget. Okay, hvad har vi der? Jeg kan ikke lide, der er før lavet en, der har lavet en parodi på mig, ikke? Altså, der er en, der lavede en parodi på forskellige YouTube, og så med mig lavede det i postboksen. Og så åbnede han en fjernbetjening, sådan, det kan jeg bruge til min næste nerdy projekt, og det værste er... Det her er sådan en af de ting, hvor jeg tænker, det her kan jeg helt klart bruge. Fordi de her kabler, de er bare brugbare, altså, fordi jeg har ikke så mange af de her tilbage.
og jeg har når et headset går i stykker og sådan noget, der er det tit, det her stik, det går i stykker, det er rigtig nice at kunne skifte. Og så er det nice at have et ordentligt lidt liggende her, det sætter rimelig godt ud til det. Så ja, det kan bruges til min næste nerdy projekt. Det kommer over i min æske med kabler. Fuck. Hvorfor har den et spyd igennem maven? Det er så synd for den. Prøv lige at overveje, hvor synd det er for den her. Hvad er den gjort, sådan den skal spyde sådan? Au. Jeg kan ikke lige bare se det der. $10,000, sådan like. Åh, oh shit, jeg er rig nu. Digimon kort. Det er et mega klistermærke. Prøv lige at sige sådan ting, hvis jeg klistrede det på noget. Okay, hvad står der her? Skal vi se. Jeg tror det er her. Hej Robin, her er har du $20,000 og flere godt råd her. Den bedste måde at fordoble dine penge på er at folde dem sammen og putte dem i lommen igen. What? Sludder er blot noget, der i bund og grund strider mod ens egne synspunkter. Intet er umuligt for den, der selv skal gøre det, hilsen Sof. Der ikke selv skal gøre det, okay. Sof 10-14-0. Okay, hæ? Huh? Jeg har købt en fjernstyret Tiger Tank 1 og en... What? Jeg har virkelig svært ved at læse dem her i dag. Jeg synes virkelig, jeg er uheldig med dem her i dag. Jeg kan ikke tyde, hvad der står i meget af teksten. Åh, prøv at se her. Prøv lige at se, hvor rig jeg er nu. Jeg har $10,000. Jeg har faktisk $20,000. Jamen, farvel, jeg er YouTube. Jeg er rig nu. Jeg har 10.000. Eller 20.000. Er det ikke dem fra Kina, eller hvad fanden er det herfra? Står Made in China. Jeg kan godt lide Made in China, ikke sådan... Hvor kommer det her egentlig fra, det her? For hvorfor et land er det her fra? Kæft, for det føles billigt shit der. Det føles bare sådan mega cheap, deres pengesedler. Ja. Og så lå der også en vandballon. Det bliver snart, det håber jeg kan opvære, at det snart bliver værd eller sådan noget shit. Skal vi tage den næste sidste? Der er en kjøj numse på. Den er lidt, der er et eller andet tungt lige her, et eller andet ret tungt. Jeg ved, hvad det er. Jeg var sådan totalt utålmodig, bare sådan river toppen af. Okay. Let's see, hvad har vi? Først og fremmest, der kommer der ingen her, der står først på. Så det må være den første. Du er så mega awesome, der er lidt random ting. Hilsen Kasper, 11 år. En kawaii numse? Nice. Det er virkelig sjovt, det er sådan en her ritual, at der kommer kawaii numse i alle vores de pakker, vi får. Lakrids. Hvad er det? Skal vi lige tage saksen herover. Håber ikke, jeg klippede noget over. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker skolekridt. Hvad er det? Sejt. Det var ikke lakrids, men det er sådan nogle små metalkugler. Små metalkugler, der er mistænkeligt minder om dem her fra det der Geomag, jeg engang fik. Ja, hvis du ligger ved siden, du kan ikke se forskel. Okay, det er sådan nogle af de der Geomag-kugler. Kæft, de føles tunge. Er det dem? Der er det den. Jo. Dem havde jeg ikke så mange af, faktisk. Ja. Så var det der, vægten lå i pakken. Jeg er lidt skuffet over det, ikke? Eller kriser, vil jeg sige. Jeg har lige lagt den derovre på min Windows-kamp, og så falder det ned. Nej, 3 dage. Så kan man ligne en lille alien, imens man ser 3 dage. Næste. Åh, så står Robin plus Samrita. Min ene balle er godt nok blevet lille, må jeg godt nok sige.
Ja. Vi ser, hvad der ellers ligger i den. Fire farveblyanter for Bones. Yes. Og vi har en et pirat. En pirat, hvad det hedder, magnet. Kan den så, er den så magnetisk nok til der? Yes, yes. Kæft, hvor kunne det være sjovt at gå ned og sætte det der på, på køleskabet. Så, skal vi tage det sidste for i dag her? Og det er en af de der typiske Post Danmark troll-nome, hvor adressen står foran. Lad os se. Jeg kigger ikke på, hvad det er endnu. Vi vil lige se, om der ligger andet i, jeg lige skal kigge på før det. Det er der ikke. Lad os se, hvad det her er. Endelig kigger I, hvis det er FIFA, ikke, så flipper jeg. Jeg har faktisk engang, ikke, der var en episode, og jeg opdagede ikke, at der var en lomme. Og i den lomme, der lå der lå der et spil i. Og altså, der lå sådan en bare en af de der spillelommer. Og der havde jeg ikke opdaget, at der faktisk lå to i. Og det spil, der lå under, var FIFA 09. Fuck my life. Oh my god, det er sådan en af de der, det er fra en gammel mus der. Det er sådan en af de der kugler fra en normal mekanisk mus. Eller en kuglemus. Jeg kan godt lide, at jeg engang, ikke? Engang, ikke, da jeg var lille, ikke? Der mente jeg faktisk, at kuglemus var bedre end lasermus. Det er ikke engang løgn, det er det værste af det. Det er sådan noget af de der ting, man tænker, hold kæft, hvor man fucking dum, da man sagde det shit der. Jeg kan ikke se, hvorfor man skal have en andet end kuglemus, for de fungerer jo helt fint. Så får man en lasermus, så man bare tænker, fuck, hvad fanden var det for noget lort, der kom med som lille. Kom ind om sted! Og den sidder og guider det her, lad os se, hvad det er. Oh shit, der er noget skrift på den, er der ikke? Oh, det er ikke så godt, det er ikke så godt, det er ikke så godt. Jeg har ikke lige regnet med, at der vil være et brev i det her. Det er nok ikke den bedste idé at klistre et brev fast til på den måde, fordi det er gået godt og grundigt i stykker. Hvad fanden er jeg for en uheldig person med i her episode? Jeg har en person, der er ret som en sund lille lige nu, der sidder og måske kigger med i den her video. Sviske! Sviske! Look at this! Look what I got! Håber ikke, det ligger FIFA i. God! It's the real game! Så Samaritan, nu kan du så se på, at det var misundelig, hva'? Okay, jeg har ikke ødelagt den, det er godt. Hej Robin! Robin de Kain? What? Jeg har en gave til dig. Det er et PlayStation 2-spil, som jeg håber, du vil lave Let's Play med Samaritan. Du er god til det, og det du laver, bliv ved! Med en hilsen, kruseduller. Kom ind, numse. Det kunne godt være meget som rigtigt, vi skulle prøve at lave en, måske lave en Let's Play med Raph Cortex. Vi har jo, er det egentlig ikke teknisk set 4'eren på en måde? Men vi har jo gennemført 1'eren, 2'eren og 3'eren på Robin Samse, så det kunne da være, at vi skulle prøve den her også. Så ja, mange tak. Og jeg vil også bare sige mange tak til alt det, jeg har sendt, folkens. Og ja, hvis I sidder derude og tænker, jeg vil også gerne sende noget til Robin Kaj. Ja, der er ham her. Mærkelig dude her. Skal vi lige se, om I lige kan finde den? Ikke den her. Jo, det kan vi godt. Skal I bare sende til Robin Madsen, Postbox 20, 56 10 Assens. Og så vil det komme med på et tidspunkt i min Postbox-episode. Så ja, jeg vil bare sige mange tak, fordi I har sendt. Og tak for at I med. See ya.